Hej, velkommen til 2G1A Tutorials. Mit navn er Asker, og i dag skal jeg vise jer, hvordan man downloader resource packs eller texture packs til Minecraft. Texture packen vi gerne vil arbejde med i dag, hedder Conquest. Det er simpelthen den texture pack, jeg skal vise jer, hvordan man downloader. Så vi åbner lige en browser, går ind og søger Conquest Resource Pack Download. Det er det, jeg plejer at skrive, når jeg skal finde en resource pack. Klikker vi bare på det første link, og så scroller vi ned til, vi kan finde et download link. Og det her ligner et troværdigt link, så lad os klikke på det. Okay, alle download links og alt, hvad I ser på den her del af skærmen, er ikke det, som I leder efter. Så bare gå op i højre hjørne. For øhm, der er en skiftknap. knap Klikker I på den, skulle den meget gerne åbne et download link til vores texture pack. Så snart noget beder dig om gemme, så bare tryk okay eller gemme. Og så lad os ellers vente på, at den bliver færdig med at downloade. Og imens kan vi gå ind i Minecraft, for går vi ind i Options, Resource Packs og Open Resource Pack Folder Kan vi nu finde den mappe, hvor vi skal lægge filerne ind Og oh ja, yeah. her er mappen Så det vi bare skal gøre, det er at trække den her lille zip folder over til vores mappe Og nu kan vi gå tilbage til Minecraft Så vi klikker på Resource Packs og finder ligesom det texture pack, vi lige har downloadet. I vores tilfælde var det Conquest. Så vi fjerner også lige de andre texture packs under, fordi dem har vi ikke brug for. Vi klikker done, og så skulle texture packen gerne virke. Hvis det ikke gik vel, så skulle jeres texture pack meget gerne virke. Det kan godt være, at det tager lidt tid for den at loade, men på et eller andet tidspunkt skal den nok komme, hvis I har gjort det korrekt. Er der nogle problemer, kan I altid downloade MC-patcher eller Optifine. Det kan nogle gange hjælpe lidt. Men øh, der er ikke rigtig mere fra den her tutorial, fordi nu er vi faktisk slut, og vi har fået et Taste Pack, der virker. Så øh, tak fordi du så med. Hej hej.